Hej og velkommen til den her video om samfundsvidenskabelig metode beregnet på ungdomsuddannelserne i Danmark, i gymnasiet. Jeg har her på min computer en note, samfundsvidenskabelig metode, samfundsfag A. Det er nok det af den her video, og den næste jeg laver primært kommer til at rette sig imod. Den her, jeg kommer til at kalde den part 1 og part 2, fordi der er rimelig meget stof. Så for ikke at kede jer alt for meget, så deler jeg det op i to bidder. Part 1, den handler lidt sådan generelt om de her tre videnskabelige hovedområder. Man kunne også kalde dem fakulteter, hvis man er på et universitet. Men på ungdomsuddannelserne vil man kalde dem hovedområder, som tilsammen ligesom indgår i den måde, vi undersøger omverdenen på i samfundsvidenskab. Samfundsvidenskaberne er jo sådan en underlig klon, en parasitvidenskab, mellem det, der hedder, hvor man låner tilgange fra de humanistiske fag og fra naturvidenskabelige fag. Går vi tilbage til slutningen af 1800-tallet, starten af det 20. århundrede, der udsprang samfundsvidenskaberne meget af historievidenskab, det vil sige humanistiske fag, og lånte også metoder og tilgangen derfra. Men fra 1960'erne, der opstod der især i USA en tanke om, at man skulle prøve at løsrive samfundsvidenskaberne fra humaniora og gøre den mere noget, der mindede om den måde, man arbejder på i naturvidenskab. Så lad os starte med naturvidenskab og derefter humaniora, så vi kan blive kloge på, hvad samfundsvidenskaberne er og hvordan de egentlig tilgår den virkelighed, de undersøger. Så naturvidenskab går efter at beskrive generelle fænomener, lovmæssigheder, processer og sammenhænge i naturen. Det kalder man nomotetisk videnskab. Prøv at forstå naturens lovmæssigheder, naturlovene og give kausale forklaringer. Kausale forklaringer, det vil sige årsag og virkning. Kausale forbindelser, det er, at hvis nu noget er sådan, så er årsagen til dette sådan. Man prøver at give forklaringer på, hvorfor noget hænger sammen ude i naturen. Og hvordan går man så til det? Jo, man prøver at opstille eksperimenter, man observerer naturen, man indsamler data, som man behandler kvantitativt, man tæller og måler ting, man gør ting op i talstørrelser. Man benytter sig af induktion, det vil sige, at man laver grundforskning. Jeg plejer at komme med et eksempel, at astronomerne udvikler et nyt teleskop, nyeste teknologi. Det sender man ud i verdensrummet, og det kan optage nogle helt nye billeder og måle nogle helt nye ting ude i universet, der gør, at fysikbøgerne og astronomibøgerne må skrives fuldstændig om. Og det er induktion. Man benytter så også det af det, der hedder den hypotetisk deduktive metode. Det gør man også lidt i humaniora, og især i samfundsvidenskab, hvor man starter med at have en anden form for viden, grundviden. Så opstiller man en problemformulering og nogle arbejdsantagelser, nogle hypoteser. Man så operationaliserer, det vil sige, at man indsamler empiri-data, og så man så tester de her hypoteser på. Og derved der kan man få en svar på, om ens problemformulering holder vand, om man kan få et svar på sin problemformulering, og man kan så vurdere, om problemformuleringen kan besvares, eller om man skal ud og indsamle andre og nye data, eller helt ændre problemformuleringen. Så det er sådan en slags videnskabelig arbejdsmetode. Den gennemsyrer også især samfundsvidenskaberne, og til dels også humaniora. Og det der med eksperimenter og observationer, jeg plejer også at bruge et andet eksempel, en biolog, der studerer krabber ude i vandkanten af stranden. Han ser, at krabben går sidelæns, og får fat i krabben, slår den ihjel desværre, og undersøger dens muskulatur, og opdager, at grund til krabben og sidelæns, det er simpelthen fordi, det er dens måde, dens ben og muskler er dannet på og indrettet på. Så det er den måde, man laver eksperimenter og observationer. Det er sådan den grundlæggende naturvidenskabelige tilgang til videnskab. Humaniora, det er sådan en anden ting. Humanister beskæftiger sig med menneskeligt frembragte betydningsbærende
fænomener, frembringelser. Alt lige fra litteratur til kunst til af forskellige slags billedkunst, musik, religiøse forestillinger. Og det kalder man ideografisk videnskab. Og der er det målet at forstå de intentioner og bagvedliggende forklaringer, der er ligesom der er grundlag for de her menneskelige frembringelser. Man forsøger at fortolke og indleve sig i det fænomen, man undersøger. Man har en anden form for forforståelse, grundlæggende viden, man indsamler kilder, eller analyserer musik, eller hvad man nu gør, eller religiøse forestillinger hos naturfolk ude i et sted i verden. Og så får man en ny forforståelse, som så kan føre til, at man bliver inspireret til nye dataindsamling, nye kilder og nye besøg hos stammefolk i Sydamerika, eller man finder nye kilder på et arkiv, som man stiller spørgsmål til, og så får man en ny forforståelse. Og den proces, jeg skitserer for jer her, kan man for hermeneutik, som er sådan en spiral. Man kommer op i en ny forforståelse og en ny forforståelse. Og hvordan finder man så ud af, hvad der er sandt eller falsk og rigtig forkert inden for humaniora? Jamen det kan man ikke rigtigt. Det kan man heller ikke rigtigt i samfundsvidenskaberne. Man kan kun blive enig med sig selv og hinanden om, at den nye viden, den nye forforståelse, man har, at den holder vand, og den er rigtig, indtil at der er nogen, der kommer og overbeviser os om det modsatte. Og det kan være spændende for nogen. Andre synes, det er dybt frustrerende, for man kan ikke sætte 2 streger under og få et facit. Men det er sådan meget humaniora bygger på og ligesom fungerer på. Så det er altså den ideografiske videnskab. Og nu har vi den nomotetiske og den ideografiske videnskab. Samfundsvidenskaberne snylter både på naturvidenskaberne og humaniora og låner ideografiske og nomotetiske tilgange. Vi vil både gerne leve os ind i betydninger og forklaringer, og vi vil gerne forstå lovmæssigheder i samfundet og give kausale forklaringer. Så vi vil begge dele, både hermeneutik og dataindsamling og analyse og lovmæssigheder og mønstre. Og det fører så os frem til at snakke om 3 slags metoder, nemlig kvalitativ, kvantitativ, komparativ metode, som jeg vil vente med i part 2, en anden video. Men lige inden jeg slutter her, så kan jeg lige i sådan et skema anskueliggøre forskellen på humaniora og i dette tilfælde mit andet fag, historie, og samfundsvidenskaberne, mit fag, ud fra sådan videnskabsteoretiske metodiske tilgang. Se, starter vi med historie, den ideografiske tilgang. Den går efter at forklare og beskrive unikke, specielle, særlige fænomener, den fortidige virkelighed. Og der er det igen, som jeg sagde før, indlevelse, fortolkning, viden om den historiske tid, kontekst, det vi undersøger var en del af. Og vi har en forståelse, viden, vi studerer kilder og får en ny viden, og dermed kører vi rundt i den hermeneutiske spiral, som vi kalder den. Vi kan komme med et eksempel. Hvorfor var Christian 4. berømt konge i Danmarks historie? Ja, det vil sige, der betragter vi Christian 4. som et unikt fænomen i fortiden. Man kan kigge på alle hans byggerier, hans anlæg af byer, hans bygning af Rundetårn som et observatorium i København, anlæggelsen af Christianshavn, anlæggelsen af virksomheder og den slags. Man kan kigge på hans krige og den slags og vurdere, om han var en succesfuld eller fiaskofyldt konge osv. Eller man kan beskrive, hvordan samarbejdspolitikken før og under besættelsen fra 1933 til 40, og hvorfor var den markant anderledes end den norske og den hollandske. Så der kigger vi på samarbejdspolitikken under besættelsen som et unikt fænomen. Samfundsfag, igen, det her med forklare lovmæssigheder, strukturer, mønstre, tendenser og formulering af teorier, der kan forklare hele dele fænomenet. Vi opstiller modeller, der efterligner virkeligheden. Så diskuterer vi og vurderer,
om de teorier og modeller, vi har til rådighed, forklaret fænomenet godt nok. Er de forældede, eller skal der nye teorier til? Det er meget sådan noget samfundsforskning foregår på universiteterne, hvor man diskuterer med hinanden, fagfællerne her, samfundsforskerne, om de her teorier nu også er gode nok, dem vi har. Og hvis jeg nu skulle bruge det samme eksempel med Christian 4., hvilke særlige forhold i den danske jordejende magtelite gjorde sig gældende, og som gjorde, at Christian 4. fik den betydning, han fik? Det vil sige, der går vi tilbage og kigger på de bagvedliggende strukturer i samfundet bag Christian 4. Kigger på, hvad for nogle mønstre og tendenser var der der, og som gjorde, at han fik en opblomstring og den særlige betydning, han havde. Man kan også kigge på, hvad kan forklare skiftet i amerikansk udenrigspolitik fra 2016 til i dag. Så vil man bruge begreber fra international politikstudiet. Man vil snakke om realisme og idealisme. Man vil snakke om amerikansk udenrigspolitik og om USA har nået et såkaldt imperial overstretch. Kan de stadigvæk magte økonomisk og militært og ligesom have verdensherredømmet, eller vil Rusland og Kina konkurrere med dem, så vi får en multipolær verden i stedet for en unipolær verden, som vi har haft siden 1991. Så allerede der kan man sige, der kigger vi på det internationale system som et system, hvor i USA indgår som en aktør, og derved kan man bruge begreber fra studiet international politik. Det var sådan lidt bredt, meget bredt og videnskabsteoretisk om, hvad der kendetegner humaniora, naturvidenskab og samfundsvidenskab, nogle tilgange vi har, hvordan vi går til det. I næste video, der vil jeg gå lidt mere i dybden med samfundsvidenskabelige metoder, den hedder part 2. Hej med jer.